Okay. Yeah. Tilbage som om jeg nogensinde forlod scenen. Kobens flow rammer dit hoved som en brosten. DGP 96, alle mod en. Kom og få et problem. 3, 2, 1. Ja, hun er fin til det niveau, hvor det virker fjollet. På måden, hvor man går ud fra, hun er virkelig snobbet. Du tror, hun var døbet i pletfjerner, lige til at spise, og vi snakker Michelin-stjerner. Fuck om jeg rapper, går ikke op i musik. Havde ikke 1 gram snarfuck og slot i sit blik. Hun virker som piller fra Lundbæk. Det modsatte er en dum sæk, rammer højt som en skumhæk. Kasten kroppen fra side til side, højre til venstre. Kasten kroppen fra side til side. Aha.